Vi skal nu lære, hvordan vi konstruerer forskellige figurer i GeoGebra, som er et dynamisk geometriprogram. Der er nemlig noget smart ved at gøre det i et dynamisk geometriprogram, i forhold til at gøre det bare på papir. Og det vil jeg gerne vise jer nu. Der er fx 2 måder, man kan gøre det på. Man kunne gå op og vælge knappen polygon, betyder mangekant, som netop er en fælles betegnelse for trekant, firkant, femkanter, sekskanter osv. Så vi vælger polygon, og siger, at vi vil gerne lave et rektangel for eksempel. Vi ved, at et rektangel har, at alle vinkler er rette. Så det her er et eksempel på et rektangel. Man kunne også gøre det på en anden måde, ved at man går op og starter med et linjestykke som udgangspunkt. Så ved vi netop, at den modstående linje skal være parallel med. Så vi går op og vælger parallel linje. Trykker på den. Trykker på vores udgangspunktslinje og trykker bare lige overfor. Vi ved også, at alle vinkler skal være rette, så vi går op og vælger vinkelret linje. Trykker på vores ene hjørne her, og ned på den parallelle linje, på det andet hjørne, og ned på den parallelle linje. Dermed har vi konstrueret 2 rektangler. Forskellen på de 2 er nu, hvis vi begynder at hive hjørnet. Hvis vi hiver denne her over hjørnet, så kan vi se, at den bliver ved med at være et rektangel, uanset hvordan vi hiver i den. Hvorimod hvis vi hiver i denne her, så ændrer den form, og ikke længere et rektangel. Det smarte er, at vi kan se forskellige former for rektangler, og ikke bare én, ved at vi kan hive i den og se, hvordan det ser ud. For eksempel hvis vi gerne vil lave et trapez. Vi vælger igen et udgangspunkt, en linje. Vi ved, at et trapez har også 2 modstående linjer, som er parallelle. Så vi vælger igen parallel linje og laver en modstående linje. Dermed ved vi, at et trapez har 2 andre linjer, som ikke er parallelle. Så vi laver bare 2 vilkårlige linjer imellem de parallelle. Når vi nu hiver den i hjørnet, kan vi se, hvordan trapezer kan se ud på forskellige måder. Det kan give os et større billede af, hvad er egentlig en trapez. Det samme kan vi gøre med trekanter. For eksempel hvis vi gerne vil lave en ligebenet trekant. Vi vælger igen linjestykke som udgangspunkt. Og så ved vi, at en ligebenet trekant har 2 sider, der er lige lange. Vi går derfor op og vælger linjestykke med given længde og trykker i det ene hjørne her. Længden skal jo være den samme som den side, vi har her. Og herude står der, at den side hedder A. Derfor skriver vi A, trykker OK. Nu har vi fået en linje, som uanset hvilken længde vi hiver i den her, har den samme længde som vores første linjestykke, A. Og så forbinder vi blot de 2 sidste hjørner her. Og dermed har vi en ligebenet trekant. Og vi kan igen hive i den og se, hvordan forskellige ligebenede trekanter kan se ud.